Ja, jeg reddede af gongongen til teknikken, befriede mig ved at bryde sammen. Fordi nu kommer vi altså til noget her, hvor, altså hvis nogen siger erotisk, altså sådan i den forstand og betydning, som om det var ment som ophidselseslæsning. Altså, og hvis de tror, ja, jeg synes det her er fedt, altså så kunne de næsten ikke gå mere galt i byen. Altså det, misforståelsen kan næsten ikke blive større. Det er rigtig, rigtig grimt, det der kommer nu. Men samtidig, og det er jo derfor, det står der, så er det altså også en eksemplarisk demonstration af en psykologisk mekanisme. Puha, ja, jeg prøver. Philips måtte da være større. Paul stod jo der og kæmpede for at holde den oppe på det allerstørste slaskerstadie samtidig, og samtidig passe på, at den holdt sig under punktet, hvor den begyndte at rejse sig. Philips var helt blød, og slatten hang bare. Den måtte kunne vokse en hel masse. Gidde han dog kunne komme til at se det. De snakkede lidt om, at de begge havde store tissemænd. De prøvede også at måle, tak ved hver Pauls overnullede. Store slasker kunne han lige akkurat opnå uafgjort. Lidt senere kom Ole ud på badeværelset, blodede, målløs. I passer godt sammen, sagde han tørt og gik igen. Philip, lad Paul fortalte Philip, hvor lille Ole svar. Tiden gik. Selv Philip begyndte at glide ind og blive en del af afdelingen. Paul havde det stadig ret afslappet med, at Philip var større end hans. Paul ville bare så frygtelig gerne se den stiv. En nat, hvor Paul ikke kunne sove, gik han ind på Philips værelse, listede dynen til side og fik også Philips underbukser smøget ned. Der lå den, stor, flot og fyldig som altid. Helt af sig selv, uden at blive nulret. Paul greb om den. Mærkede, hvor meget den fyldte i hans hånd. Tung og omfangsrig. Helt enorm. Hvordan kunne den være så stor? Og den var stadig helt blød. Men havde det ikke også været så sådan med ham selv engang? Den var skrumpet lidt. Arne havde en teori om, at små drenge har store pikke. Det så han jo en hel del til nede bagved. Det var vel især det, der gjorde indtryk på Paul. Fortidens styrke. Det, der var engang. Havde hans egen været lige så stor engang? Vel ikke så stor. Han syntes, det lignede ham selv. Ham selv i sine velmagtsdage. Kiggede han på sin fordomsstyrke? Var Philip et spejl af hans fortid? Eller var den ikke en hel del mere end det? Var den ikke oppe i en helt anden klasse? Var den ikke det, hans egen burde have været? Men ikke var, og aldrig havde været. Hold op med det svineri, sagde Philip halvt i søvn og skubbede hans hånd væk. Det havde kun varet et øjeblik. En myriade af tanker var væltet gennem Pauls hoved på brøkdel af sekunder. Han havde set den ægte, mens han selv var den falske. Paul var jo ham, der måtte smugnudre for at få den til at se stor ud. Det var lidt som de historier, hvor der kommer en svindler og udgiver sig for et eller andet, og den rigtige så dukker op lidt senere. Philip var den rigtige. Det, som Paul bare havde påstået, han var. Der var blevet lukket af for ham. Nede under Philips dyne var den rigtige, som han ikke kunne få lov at se og røre. Havde Philip bare sovet lidt tungere, så havde Paul måske ikke nået at gøre den stiv. Næste dag blev Paul trukket til side af en pædagog. Philip har sagt, at du gik ind og drillede ham i nat. Det skal du altså ikke gøre. Du skal lade ham være i fred. Paul spekulerede over, om Philip havde sagt, hvad han havde gjort. Paul var ikke ligefrem stolt af det. Men det havde været som en feber. Han måtte se den. Den nat havde Paul mærket suget i mellemgulvet. Men ikke i pine over, at Philip var større. Kun i pine over, at han ikke havde set den stiv. Det gjorde ikke noget, at Philip var større. På en måde var Paul ligefrem glad for det. Han var bare helt syg efter at se den sådan rigtigt. Ellers kunne han jo heller ikke være sikker på, at den var større. Paul ville se den kæmpe lang og stiv, større end hans, meget større. Sådan skulle det være, sådan ville Paul.
eller også var det noget andet. Måske håbede han alligevel, at den ikke var større, at de bare var lige store. Men tanken om, at Philips var større, virkede langt mere fascinerende end skræmmende. Det var så sådan set en mere skræmmende tanke, hvis den ikke var det alligevel. Hvis han dog bare kunne få lov at se den, så ville alt være godt. Det ville ikke gøre spor, hvis den var helt kolossal. Jo større, jo bedre. Paul havde ikke noget imod at blive slået. Det var værre, når nogen kom op i nærheden. Det var værre, hvis nogen kom op i nærheden, end hvis de virkelig var større. At blive truet nedefra var det værste. Eller var det? Blev han ikke også drevet frem af et håb om at klare uafgjort? Paul kom til at tænke på en historie om en flok ulve, som de havde fået læst højt op i skolen. Førerulven var ved at blive gammel. En af de unge ulve havde vokset så stærk, og den gamle ulve vidste, at den måtte kæmpe for sit førerskab. Historien beskrev, hvordan den gamle ulve rendte rundt og forberedte sig, for så at kaste sig over den unge. Efter en drabelig kamp lykkedes det ham at bevare sit førerskab. I slutningen af historien accepterede den unge ulv sin plads i rangfølgen. Men den var større og stærkere nu. Den gamle ville ikke kunne vinde en kamp. Var det sådan noget? Paul syntes, det lignede. Og så alligevel ikke. Det var dobbelt. Dobbelt. Og så lige en gang til dobbelt. Paul havde mange gange stået over for en anden dreng og haft den største. Det kunne være interessant at prøve det modsatte. Det var en spændende tanke. Det kunne være sjovt at se sådan en stor en. Han havde jo altid selv været den øverste grænse, som enkelte andre kunne nå, men ingen overgå. Han ville bare gerne se, hvor stor den var. På samme måde, som hvis man byggede et korthus, og skulle se, hvor mange lag man kunne lægge oven på hinanden, eller når man skulle prøve, hvor højt en radio kunne spille. Det evigt pigerne, hvor meget. Var det sådan? Eller ønskede han sig fri af presset og konkurrencerne? Hvis han ikke havde den største, skulle han heller ikke bevise noget. Behøvede ikke længere at kæmpe, men kunne overlade det til andre. Var det sådan? Paul kunne ikke nå til klarhed med sig selv. Det var ikke rigtigt på nogen måde. Det var lidt det hele, og så alligevel ikke. Det med suget hang heller ikke altid særlig godt sammen. En gang hvor Paul havde lavet en masse tissemandspjat sammen med Ole og Jesper, havde Jesper i sjov sagt, at hans var større end Pauls. Jesper havde en af de allermindste. Der var slet ikke brug for nærmere sammenligning, end hver kunne tydeligt se det. Alligevel var ordene gået lige i mellemgulvet, og Paul havde næsten mistet luften. Bare det, at Jesper kunne sige det. Det var anderledes end det med Philip. Den var bare større, og det måtte den godt være. Men Jespers var mindre, og så skulle han ikke påstå noget andet. At Jesper kunne finde på at sige sådan noget, selvom det bare var for sjov. Frygteligt. Det var at blive truet nedefra. Og det var ikke rart. Det satte en masse i gang. Tankerne om, hvordan det måske var med den og den. Især var Paul plaget af anelser om dem nede bagved. Det var noget farligt, der rykkede nærmere. En snigende trussel. Nærmere og nærmere. Som onde væsner, der ville bryde ind i et hus, hamrede og sparkede på døren, som knagene gav sig mere og mere. Slut på kapitel 4. Hvor der også præsenteres et... Et helt centralt nøglebegreb, truet nedefra.
Jeg har talt lidt om det. Det er den der med at sidde op i skolestuen, og ham der før var 20 sider bagud, bagefter en selv, nu er han kun 10 sider bagud. Ikke? De haler ind på mig. Hvor at en bare er en overmand, jamen okay, det er så ligesom, hvad det er. Ikke? Så er der så, det er der så bare ikke noget at gøre videre. Så når jamen okay, den accepterer vi. Men altså, i det her hierarkiske system, når man står på den her stige, at den, der står under en, begynder at nive en bag i at stå og grine fjordet og sige, hey, må jeg have lov at komme forbi, ikke? Det er ubehageligt at blive nævet bag i, altså. At der står en der lige nede under en, ikke? Og hele tiden skriver, må jeg ikke have lov at komme forbi? Nej, kan du blive dernede, ikke? De skider rigtig, blive dernede, ikke? Altså, skal jeg trampe dig i hovedet, eller hvad fanden skal jeg gøre for at holde dernede, ikke? Altså, ham der står ovenover, jamen han står bare derovre, ikke? Altså, har ham kunne man jo selv der begynde at nive bag i og drille lidt, ikke? Altså, men ham der står nede nu, der, ja, kæft, hvor er han irriterende, ikke? Altså, derudover, så i forhold til det med en overmands, altså, så er der er også et element indover her med en eller anden svælgen i nederlaget, ikke? Altså, hvor han skal lige være helt sikker på, at nederlaget er fuldstændig helt og aldeles og endegyldigt og absolut og rigtig svælge i det, ikke? Altså, der er sådan helt klart en eller anden masochistisk selvpinerisk ting indover, ikke? Altså, og hvor, okay, nu er profetien gået i opfyldelse, og så skal vi rigtig svælge i det, ikke? Altså, og så, rigtig smøre salt i såret, ikke? Vi tager virkelig hele saltbøtten og smører ind i, ikke? Altså, det er ikke noget med at bede pænt om saltet, du. Ej, undskyld, det var en bemærkning hos Anders Rov Jensen om Elvis Costello's sangen, hvor han netop skriver, der er ikke noget med at bede pænt om saltet, man tager store nævefuld og gnider ind i såret. Altså, det siger han i forbindelse med en sang, hvor der forekommer ordene, I said I was so happy I could die. Well, then dropped dead, she said, and left with another guy. Den er også rimelig ond, ikke? Men altså, den der med truet nedefra, det er et nøglebegreb i den historie, der introduceres her. Og bemærk igen, det er det der med, med det talte, at sproget er sproget næsten for mere gyldighed end det, man sådan kan se og røre ved. Jesper siger noget, som Paul ikke kan lide, han siger. Og selvom enhver kan se sig selv, Paul, der er meget svagt, der er meget svagt, vi visuelt tydeligt kan se det, så må Jesper ikke sige sådan noget. Det er jo noget med at Paul er så ligesom så meget på sproget og så videre, at hvis noget kan udsiges, så har det også en eller anden form for sandhed. Det er sådan en sprogfilosofisk pointe, som